Velkommen til, og i denne her lille mini-lektion, der skal du lære, hvordan du opsætter Google Tag Manager inde på din Shopify webshop. Og måden du kommer til at lære det på, det er selvfølgelig at se, hvordan jeg sætter det op inde på min dummy webshop. Så lad os hoppe over og se, hvordan man sætter det op. Vi har vores Google Tag Manager her, klar til at blive lagt op inde på Shopify. Vi har der udover også vores Shopify klar herinde. Så vi kan med fordel starte over i Google Tag Manager, fordi vi skal have fundet vores 2 kodestykker, som vi skal have lagt ind på vores Shopify webshop. Så den finder vi heroppe ved vores unikke ID, så når vi trykker på vores unikke ID, så kommer der 2 koder op. Det ene kode skal så langt oppe i sidens header tag, hedder det, som muligt, og den anden kode skal indsættes umiddelbart efter det indledende body tag. Og hvor finder vi så det her, og hvor skal vi sætte det ind hen? Så vi går over til Shopify, vi kan lige gå tilbage igen faktisk, og så kan vi lige kopiere kodestykket her. Kodestykket blev kopieret, og så går vi tilbage til Shopify. Vi går ind i vores online store under temaer. Når du kommer ind på dit tema, som ligger hernede, så trykker du på værktøjslinjen hernede, og så skal vi ind og redigere kode. Så når vi har kommet ind her, så kan det virke lidt forvirrende, men bare hold tungen lige i munden. Det skal nok gå. Det er umiddelbart ret simpelt. Så inde i theme.liquid, mappen layout skal vi have valgt, og herinde der kan vi se header, og vi kan se allerede, at Google Tag Manager ligger derinde fra tidligere, men vi kan lige gøre det samme. Så hvis nu vores header ser sådan her ud, så går vi bare ud i siden af headeren, trykker enter og enter, så vi lige får noget mellemrum her, og så kan vi indsætte vores Google Tag Manager script. Og derefter kan vi trykke save og gå tilbage til Google Tag Manager, og så skal vi have den anden kode også, som skulle efter et body tag. Så den kopierer vi også, det her kodestykke, og går tilbage til Shopify. Her så kan vi så bruge søgemaskinen til at finde vores body tag. Det er altid dejligt, i stedet for at man skal sidde og scrolle. Så lad os se, om det virker. Det kommer der. Så kan vi indsætte kodestykke nummer 2 lige under vores body class her. Og vi trykker save. Vi har nu opsat vores Google Tag Manager på Shopify. Det er super simpelt. Jeg vil anbefale, at man ikke roder rundt inde i alt det her, hvis ikke du har forstand på det. Du kan hurtigt komme til at ødelægge noget, og det kan være svært at rette op på bagefter. Så ud igen herindefra. Vi går tilbage igen, og nu vil vi faktisk gerne finde ud af, er vores Google Tag Manager indsat på vores Shopify store. Så det vi gør, er, at vi trykker ned i værktøjslinjen igen, og så trykker vi preview vores shop. Jeg har lavet en for sjov shop her. Vi har noget fri fragt og noget data tracking for webshops 2023 er her, hvor jeg optager det. Og heroppe, der, som jeg tidligere har fortalt også før på WooCommerce, så kan du downloade det her Chrome extension, som hedder Google Tag Assistant Legacy. Og hvis du trykker på den og enabler den, så kører lidt rundt. Det kan være, der var lige nogle flotte t-shirts, køb nu her. Så kan det være, at den kommer op herop. Og vi har vores Google Tag Manager opsat og på websitet nu, og det spiller.